og velkommen til Mixmatch.dk. På Mixmatch.dk kan du skræddersy din drikkeoplevelse, så hvad end du skal bruge til din teambuilding, din fødselsdag, din girls night, så har vi den helt rigtige drikkenørd, sommelier, bartender eller noget helt fjerde specifikt til din aften. Det, der differentierer Mixmatch fra andre bookingplatforme, er, at vi har skåret de unødvendige mellemled væk. Det gør, at du kan få en mere direkte og ærlig kontakt med den, der rent faktisk kommer ud og sørger for, at din aften bliver helt speciel. Så udover at svare på telefoner, så er jeg altså også omsorgsperson og hånden i ryggen hos de mennesker, der kommer ud og sørger for din aften. Det gør også, at vi kan give dem bedre vilkår. Vi kan sørge for, at de kommer hen til dit arrangement, er velforberedte, er glade og har styr på alt det, de skal bruge for at gøre din aften helt speciel. Men for lige vende tilbage til det vigtigste. Dig. Kunden. Dig, som får det hele til at løbe rundt. Og dig, som vi er her for. Tusind tak, fordi du klikkede ind på Mixmatch.dk. Vi glæder os så meget til at høre fra dig. Mixmatch.dk. Løft glasset uden at løfte en finger.